Hvad så YouTube, og velkommen til en ny serie, et eller andet i hvert fald, vi starter her på kanalen, der hedder Fortnite, selvfølgelig. Og i hvert fald, så er vi i gang. Jeg har lige spillet en rundt her kort før, hvor jeg faktisk vandt for første gang. Så forhåbentlig kan jeg da få nogle kills. Godt nok fik jeg kun 4 kills der, men er der risiko for, at jeg kan få et par kills? Lad os da håbe på det bedste. Men i hvert fald, så ved jeg ikke lige helt, hvor jeg har lyst til at hoppe ned henne. Jeg har lidt en tendens til at komme så langt væk som muligt fra alting. Fordi så er jeg sikker på, at der har jeg lidt tid til at få våben og sådan noget. Men jeg tænker, vi går efter fængslet. Det har jeg også en eller anden tendens til at gå efter, når det sådan er okay væk og ikke alt for tæt på. Fordi at der er faktisk nogle rimelig gode chester i nærheden af det fængsel der. Der er blandt andet de tre tårne der. Der er en chest oppe i en af dem, og så er der jo skyde i de andre. Så er det bare med at ramme den rigtigt. Og så har jeg lige fået ændret min paraply der. Eller ikke paraply, et eller andet. Jeg ved ikke, hvad den hedder, faktisk. Og det ser ikke ud til, der... Okay, der var en. Men chesten, den er der. Så den får jeg, og ellers så ser det ud til, der er en anden her. Godt, lad os lige få den der, så... Og lige det der med at bygge, det er ikke helt den bedste til endnu. Men jeg prøver da virkelig at gøre mit bedste, lige hvad det angår. What? Der er ikke engang nogen våben her i dag. Eller nogen, der plejer at være ammo eller et eller andet. Så tæt på. Vi er faktisk heldige, vi har sådan en her ting. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Hvad hedder den? Medkit. Ja, selvfølgelig. Det er den liv, det kommer vi delt med ikke langt med. Men vi har da vores første kill. Damn. Og så er spørgsmålet, så var det godt, jeg tog det her våben i stedet for min håndpistol her. Men jeg synes faktisk, det gik okay. Men der er en mere. Spørgsmålet er bare hvor. Sådan der, du har da fået lidt loot. Jeg bliver åbenbart bare totalt skadet. Men nu har vi da en shotgun, og vi har 2 kills allerede. What? Plejer det ikke at gå så hurtigt, vil jeg så være ærlig at sige. Men jeg var bange for, at personen tog trappen bag ved mig, fordi så var jeg lidt, lidt fucked egentlig. Vi var heldige. Okay, ammo for... Wow, masser af ammo. Okay, de har været herinde og loot. Fint nok, så tager vi da bare... Okay, herinde har de så også været. Der er der en hel mur, der er væk. Men som sagt, så er jeg ikke lige den bedste til at bygge endnu. Jeg prøver virkelig at blive bedre, men nogle gange så går jeg sgu lidt i panik, og så... Så skyder jeg bare efter personer, i stedet for faktisk at prøve på at beskytte mig med at bygge. Som man nu ofte gør. Der er noget blot deroppe, det vil jeg gerne have. Jeg håber lidt, det er bedre end det her, men jeg har faktisk en god håndpistol jo. Hvor meget den skader, det ved jeg jo så heller ikke lige, men... Det kan vi jo finde ud af. Den der skader 28. Shotgun er bedre, og så håndpistolen faktisk.
her så? Crossbow. Ja. Okay, endnu en. What? Det jeg godt kan lide ved crossbow, det er, at du har jo egentlig zoom på den. Den fungerer lidt ligesom en sniper. Du har bare uendelige skud. Okay, så der er nogen, der har været her. Hand. Way, deagle, mand. Lad os prøve den. Den skader nemlig lidt mere end vores håndpistol, men... skifter bare håndpistolen ud. Og det er de der... okay. Lidt exposed med at gå her. Ja, som sagt, så er den her... crossbow ting. Den er lidt ligesom sniperen. Den er bare lidt langsommere. Den skyder ikke lige så kraftigt afsted i forhold til, hvad sniperen der vil gøre. Men du har jo endelig pil, så... det er jo en fordel, hvis du ikke har en sniper. Fordi den fungerer, som sagt, på samme måde. Og så handgun, den er heller ikke sådan... ja, jeg tror, det er anden gang, jeg faktisk har den, eller tredje gang. Så det er jo ikke fordi, at det er den, jeg er bedst med. Not bad. Det har jeg heller aldrig haft før. Der plejer at være en chest op, men jeg kan ikke køre nogen, så jeg tror ikke, der er nogen chest. Men tjekker vi bare lige. Hørte jeg nogen? Den skal vi bruge. Jeg tænkte lige over, at jeg mangler faktisk liv. Og der er heller ikke nogen chest herinde, what? Der plejer der at være chest i de huse her. Bare for at få lidt loot. Oh god. Så du mig? Eller så jeg bare dig? Jeg tror kun du, jeg har set dig. Det er en fordel for mig. Måske kan jeg få et kill. Jeg skal bare passe på ham der, den anden også. Altså. Okay. Det var tæt på. Kan vi lige få lov? Se. Okay, hvad sker der derinde? Jeg synes bare, der er folk overalt her. What?
So close, men alligevel langt fra. Problemet er, jeg skal meget langt den der vej lige pludselig, synes jeg. Jeg skal rigtig langt den vej. What? Og det ser ud til, at du er død. Ja, du er død. Hold da op. Og så er der en kast der. Jeg tror bare... Jeg løber et lille stykke udenom, og så skal jeg væk herfra nu. Jeg synes, der er rigtig meget aktivitet lige pludselig. Jeg løber så for 3. Nu løber jeg også snart så for det andet. Oh. Ikke så godt det her. Okay, der er ikke så langt til zonen, men jeg har næsten ingen ressourcer tilbage. Og så har jeg lige en på sidelinjen, så åbenbart også både skal ind i zonen og det hele, det er... Men fordelen er, at han er nok ved at være inde i zonen nu. Jeg har da stadig lidt at løbe på. Men jeg ved det selvfølgelig ikke. Jeg håber lidt, jeg kan komme udenom ham. Men det her, det er alt for åbent til mig. Oh god. Men hvad har vi herovre? Jeg fik der ham. What? Oh shit. Hvor er du han? Ah, der. Take that. Der er 6 personer tilbage. Okay. Let's do it. Jeg vil virkelig gerne lige have nogle af de ting heroppe, for eksempel. Det gik dumt meget hurtigt. What? Fuck, jeg er dum. Jeg havde lidt mere travlt med at tage mine våben. Jeg havde lige glemt, at jeg både manglede liv, men det skulle jeg nok lige have taget højde for. Men i hvert fald så fik vi da 4 kills. Det fik vi hovedet på. Det var højt. 4 kills og ingen assist. Okay, det er fint nok. Det må være det, åbenbart. Og så er der 4 tilbage, så jeg fik en 5. plads. Det er stadig ikke helt dårligt. Men godt nok, jeg kunne nok have fået en bedre plads. Men jeg valgte jo så at fuck det op i stedet for. Men i hvert fald så er det her for den episode. Det er rigtig, rigtig højt det der, så lad os da ud til menuen i stedet for. Så jeg håber, du kunne lide den her episode. Hvis du kunne det, må du meget gerne like den, hvis du gerne vil se mere Fortnite Battle Royale. Så husk at subscribe til min kanal. Tak for at du med YouTube. Vi ses.